bare de ville lade være. Med hvad? Med at sende deres billede ind til den konkurrence. Mit billede? Ja. Jeg er så bange for, at de skal gå hen og vinde. Hvorfor er de bange? Fordi jeg tror, de får succes. Og når man har succes, bliver man berømt. Og det bliver de. Det er jeg sikker på. Meget berømt. Og så får de tilbud fra Hollywood. Nej, hør nu. Jo, de gør, for det får man. Jeg lover dem, jeg skal sige nej. Men det gør de ikke. Det er der ingen, der har gjort til dato. Og så tager de over til Amerika. Og der skal de føre en filmstjernes hektiske liv. Bade i champagne. Skrive disse autografer. Og så skriver de kontrakt. Først for 5 år. Så for 5 år til. De kommer slet ikke tilbage. Tror de ikke? Nej. Hollywood vil opsluge dem. Uh-huh. Ja. Men måske de skriver et lille postkort en gang imellem. De skal få et stort et hver dag. Stort eller lille? Dem selv ser jeg ikke mere. De kan se mig lige så tit, de vil. Hvordan det? Gå ind i en biograf og se en film med mig i hovedrollen. Jamen, det er jo ikke dem. Ikke dem selv. Det er kun et fotografi af dem, der taler, smiler og bevæger sig. De selv er helt derover i dette Hollywood. Måske sidder de på en ranch og lytter til cigøjnermusik. Eller de er ude og ride på et mulæsel. På mulæsel? Ja, i bjergene. Det gør man, har jeg hørt. Eller også er de ude og rotte med en filmtelt. Nej, Thomsen. Kom nu ned på jorden igen. Forløb, vi mangler jer et frimærke, og de sidder på frimærkekassen. Den er tom. Skal jeg selv se efter? Nej, den er ikke tom. Farvel. Ja, det er jo dejligt vejr. Bare de ville lade være. Så, Thomsen, nu skal de være syge. De har ikke talt om andet hele dagen. Jamen, jeg kan simpelthen ikke lade være. Farvel. Farvel. Jeg havde slet ikke troet, de var sådan. Jamen, det er jeg altså, Thomsen. Det er da ikke noget at gøre ved. Så, der kommer min sporvogn. Prøv så, når jeg ikke har lagt brev i postkassen. De er søde og smider de i for mig. Ikke? Tak skal de have. Tak, farvel. Farvel.